Hej hej alle sammen, og velkommen til. I dag skal vi spille Hardcore Survival. Hardcore, yes, more world options. Vi putter et seed ind, der hedder noget i retning af lille spejl på væggen der. Og der er mellemrum imellem og alt muligt lækkert. Done! Create new world. Kør den intro for helvede. Og så starter vi en fucking snow biome. You gotta be kidding me. Jeg hader snow biomes. Og jeg har glemt at sætte tid til, Brian. Hvor man skulle mene, at med snart 200 videoer, jeg så fucking burde have lært at sætte fucking tid til. Stop ur. Start. Tak. Sådan der. Nå, lad os lige få skaffet noget materials. We need the materials for the building and the crafting of the awesomeness. Så vidt jeg husker, så var min lyd faktisk ikke helt høj nok. Brian. Jeg ved ikke hvorfor, men det er som om, at jeg skal skrue meget mere på mine lyde, sådan en omgang. Der var en lille hund! Hej, lille hund! Det er som om, at da jeg startede ud, der skulle jeg bare have mine lyde sådan cirka på 7%, så var det fint. Men nu der skal de være meget højere, for man ligesom kan høre dem indgame, når jeg så optager. Det er sådan lidt mærkeligt. Jeg forstår det ikke helt. Og grunden til, at jeg laver hardcore, det er, fordi jeg lige nu er i processen at finde ud af, hvad for et custom map jeg skal spille. Så vi får lige hardcore i stedet for custom maps, indtil jeg har fundet mig et godt custom map. Og jeg behøver ikke tips til, hvad for nogle custom maps det skal være. Jeg ved godt, det sagde jeg også sidste gang, og det afholdt ikke en frygtelig masse mennesker fra at give mig forslag til custom maps. Men ja, jeg skal nok finde ud af det selv. Tak for tipsene og alt det der, I har været rigtig søde. Men jeg vil gerne lige selv finde ud af, hvad for custom map jeg skal spille. Nu synes jeg altså, det er for højt. Det er der altså ikke noget, jeg gider ikke at høre på de lyde, der er så tydeligt. Sådan er det meget bedre. Meget, meget bedre. Således, Archimedes. Men ja, som sagt, så I behøver ikke at komme med tips til, hvad for nogle custom maps jeg skal spille og sådan noget. Det er fint nok, jeg har styr på det. Jeg skal nok finde ud af det. Det skal nok blive noget godt. Og jeg vil finde sådan et eller andet, hvor jeg sådan ser nogle screenshots og tænker, det er så svært at være så god. Og så derefter tænker jeg nok, hvorfor tænkte jeg det? Og så bliver jeg ked af det og græder mig selv i søvn hele den nat. Og så kan vi danse i en flamingo-kasse fyldt med biller og dyr. Godt så. Forresten, jeg har gået i gang med at planlægge et en Minecraft-rap. For nu har jeg set, at der er et par stykker rundt omkring på nettet, der har lavet Minecraft-raps. Og for at være helt ærlig, så synes jeg altså, at de er forholdsvis dårlige. Og det er ikke for at hate på det eller noget som helst. Altså, vi kan ikke alle sammen lige gå til alting. Jeg ved, at en af de ting, som jeg sådan er rimelig god til, det er rap. Så derfor tænkte jeg, hvorfor ikke prøve at lave noget, som folk ville kunne lide at høre, eller noget, som faktisk ville lyde udmærket. Jeg ved godt, at jeg ikke er verdens bedste rapper eller noget som helst der, men jeg er i hvert fald noget bedre end en del af det, som der er ude lige pt. Så det gør vi. Eller det gør jeg. Og jeg har kontakt med producers og så videre. Jeg har en producer, som er i gang med at lave et beat til det. Og det glæder jeg mig rigtig meget til at høre, hvad det bliver til. Og så er der folk, der spurgte i går sådan, Brian, hvorfor lagde du ikke en video ud i går? Eller i går, der spurgte de så, hvorfor lagde du ikke en video ud i dag? Hvor hvis i dag, så ville de nok spørge, I ved hvad jeg mener, for helvede. Og grunden til, at jeg ikke gjorde det var fordi, det gad jeg ikke. Ej, jeg gad godt, men det var fordi Maria og jeg, vi var ude og hygge os. Vi var ude og nyde det gode vejr, fordi solen bragede ned fra en skyfri himmel her i Skive. Og det lader til indtil videre, at det bliver en dag som i går, i dag altså. Fordi umiddelbart så ser det ud som om, at solen den ikke har tænkt sig at stoppe.
med sit shows, og det er dejligt. Så i går, der var vi ude at gå en tur igennem byen, og så der er det her sådan springvand, hvor Marie hun så var ude at give den max slæde, hvor hun bare hoppede rundt i det her springvand og sådan noget. Det var fucking sjovt. Hun fik et chok på et tidspunkt, fordi springvandet det lige pludselig sådan bare gav den fuld slæde, og så kom der mega meget vand sådan på én gang, og hun fik et kæmpe chok, og det røg lige i hovedet på hende og sådan noget, og jeg skreg af grin. Altså jeg ved godt, det er måske lidt tarveligt at grine sit barn, når hun får et chok og så videre, ikke? Men fuck, hvor så det sjovt ud. Og vi har snakket det ud, vi er blevet gode venner. Så der er ikke noget der. Okay, vi lige skiller os af med den her lorte pickaxe. Farvel. Så skaffer vi noget mere træ, for jeg tænker, vi lige skal få stakket op på det her mørke træ, for det kan vi altid bruge til at bygge noget. Jeg tænker, hvis den her sæson den kommer til at gå godt. Jeg er blevet bedre til at spille hardcore, vil jeg lige sige. Jeg har spillet hardcore på nogle livestreams sådan noget, hvor det faktisk er gået rigtig, rigtig godt. Så tænker jeg, hvis det kommer til at gå godt her, så tror jeg sgu, vi vil prøve at lave et eller andet større bygning. Sådan en borg, eller et slot, eller et eller andet mærkeligt. For der er mange, der sådan har sådan... Jeg vil ikke lige prøve at bygge et eller andet større, i stedet for de der små huse og sådan noget. Og jo, det vil jeg selvfølgelig rigtig, rigtig gerne. Så det er nok sådan noget i den retning, vi prøver at bevæge os ind af. Ellers så gør vi det, at... på det almindelige Minecraft-map, at vi der prøver at skaffe materialer, og måske tilføjer nogle mods eller et eller andet, så det bliver nemmere at skaffe materialer. Who knows? Vi skal lige have alt det. Nice. Ui! Pas nu på, ja. Så er der bare hunde overalt. Men jeg gik i gang med at se en film i går, der hedder The Grey. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder på dansk. Min kusine, hun er i England nemlig, så hun sender nogle gange nogle film hjem til mig og sådan noget. Og der var en, der hedder The Grey, som handler om de her folk, der styrter ned med et fly op i sådan nogle bjerge. Og så er der bare sådan en kæmpe ulveflok i nærheden, som prøver at slå dem ihjel. Og sådan, det er mega fedt, mega, mega, mega fedt. Jeg fik ikke set den helt færdig i går. Jeg tænkte mig at se den færdig i dag. Så jeg kan ikke fortælle så meget mere om den egentlig, end at når de her ulve her, de er jo fucking seje. Og jeg kan høre en zombie. Fedt. Så har jeg har sådan testet af nogle forskellige metoder, så jeg kunne komme til at optage DC's. Altså, fordi jeg tænkte, det burde kunne lade sig gøre at optage DC. Fordi når jeg kan spille det, så burde jeg satme også kunne optage det. Og jeg har prøvet alt. Altså, jeg har skruet helt ned for mine settings og... prøvet et nyt program for at få optaget og sådan noget der, men ingenting virker. Så jeg ved ikke lige helt, hvad fanden jeg skal stille op der. Men der fik jeg sådan en fantastisk idé. Jeg havde jo set, at Just Got Respawn, den har spillet det her Mindsea. Og det har jeg sådan tænkt lidt, men det kunne man da gøre i stedet for sådan. Det var sådan lidt et andet spin på det, hvor det er cirka det samme, bare det foregår i Minecraft. Og det kunne måske være noget. Det skal jeg lige have fundet ud af, om det er noget, jeg gider. Hvis det er, så finder I selvfølgelig ud af det. Så kunne det måske gå ind og være et slags custom map på et tidspunkt. Who knows? Finder vi ud af. Men jeg vil lige have noget mere træ. Nu har vi nemlig goodies. Vi har en masse kul, og det er dejligt. Det vil vi godt lide. Og jeg tror, vi skal prøve at kigge ned i den der grotte der, og se om vi kan finde noget jern eller noget. Det kunne være rart. Bare lige sådan, vi lige er i gang. Men jeg har ikke rigtig meget, jeg har ikke sådan skide meget lyst til at være nede i den grotte der, fordi jeg tænker, der er monstre og alt muligt nederen. Så vi må lige se, hvad vi finder på. Og vi gør det altså, vi går derned, tror jeg. Gider I godt lade mig klo sådan på mig? Fucking skodhunde. Det fede ved den der The Great, der ser man sådan en alfa-ulven, der lige angriber og sådan noget. Fuck, hvor er sådan en ulv stor egentlig. Kom her, lille træklods. Tak skal du have. Jeg vil gerne have en kæleulv, eller en løve. Jeg vil egentlig hellere have en løve, eller en tiger, oh my god, eller en drage. Det kunne være det fedeste.
Okay, nu har jeg selvfølgelig været kæreste med et par drager, så det har jeg ikke så meget lyst til længere. Men Brian, man kan ikke være kæreste med en drag. Jo, bare se på Esel fra Shrek. Okay, vi gør det sgu. Vi går lige ned. Skaffer nogle raw materials. Men først laver vi lige nogle torches. There we go. Og der er selvfølgelig en creeper. Wow. Kunne jeg lige høre... Er det slimes, jeg kan høre? Fuck, hvor nice. Hey, what up, creeper? Du må ikke springe i luften. Tak. Gå da væk. Med at slå på mig, din røvbanan. Og den creeper der kommer her. Super, så skal vi lige herop. Så de kan få noget tilløb til. Og så... Øj! Og igen. Øj! Åh, nej, nej, nej. Og igen. Ja! Oh my god, I'm so awesome. Der var jern. Pissefedt. Fissepit. Og min ørebøfte blev ved med at sidde og falde ud af mit øre. Det er ret irriterende. Og der var jern. Sweet sauce. Og der er lys. Oh, okay. Stille og roligt, Brian. Stille og roligt. Sådan der. Oh, nice. Sådan. Kun 5 jern? Nej, det var ikke. 6 jern. Nice, nice. Var der mere jern her? Der var derovre, ja. Så jeg har lagt mærke til, jeg i dag der sad jeg sådan og kiggede lidt rundt. Som så vanlig sad jeg gloet efter nye kanaler, som man ligesom kan give en hjælpende hånd og så videre. Og der, jeg er faldet over en del, som bruger det samme tekst tilbage som mig, og vandmåttet også. Og det er fedt, at jeg har kunnet inspirere. Det er jeg glad for. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Fordi jeg synes, det ser pisse fedt ud med tekstepakket her, og så vandmåttet. Det er jeg rigtig glad for. Fordi jeg, altså, det er ikke noget helt eller noget som helst nogen art. Jeg er bare blevet lidt træt af at se på det der sfax der, som jeg brugte tilbage i, ja, var det sidste jul eller sådan noget, jeg brugte det. Tror jeg nok. Det er sgu blevet lidt træt af at se på, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det er der nemlig også rigtig mange, der bruger. Jeg tror, det er fordi Gekson bruger det, så er der sindssygt mange, der er begyndt at bruge det. Sådan der. Og det er fedt, altså... det må være en lige så fed følelse for Gekson egentlig. Og når han hopper rundt og glår nye kanaler. Og så se, at folk, de bruger... samme tekstepack som ham. Fordi det er godt nok eksploderet, efter han er begyndt at bruge det. Det er jo super. Altså, det er super fedt. Men som sagt, altså jeg synes bare, det er lidt kedeligt at se på. Og jeg ved ikke, om man kan sige, men Brian, dit tekstepack er da det kedeligste. Ja, men det er jo en smagssag, og det er jo derfor, jeg bruger det her tekstepack. Og så bruger I noget andet, hvis I gør det. Fordi I synes, at det her det er kedeligt at se på. Og det er også helt okay. Det er helt i orden. Der går ikke nogen skår af mig, ved at de bruger et fucking texterpack. Det er jeg lige glad med. Kæft, for min computer larmer. Det er meget tidligt om morgenen, så hvis jeg er lidt stenere at høre på, så er det derfor, jeg er lidt smadret. Okay, nu har vi noget. Åh nej, så er det bare nat. Okay, der er et par forskellige fremgangsmetoder lige nu. En af dem. Og vi lige skynder os ad det her. Og så gør vi sådan. Og vi laver en ovn. Nej, vi laver 2. Sætter dem her. Når vi sætter dem der. Og så sådan der. Og så skal vi bare have det her til at
skal bare have mad til at blive lavet i en helvedesfart. Og så stikker vi af herfra. Vi flygter. Ja, vi gør. Fordi så kan vi nemlig komme af helvede til. Vi kan godt lige bruge lidt mere mad. Der... Og du ved, jeg tror også, det er fint derfra. Ej, lad os bare lige... lad kullet brænde ud. Kigger vi lige rundt om hjørnerne her imens. Uha! Jeg sad og spillede det i C i går. Det var sådan i den. Thomas og jeg, Thomas 1808 HD og jeg, spillede sammen. Og vi var ude ved den her sådan, airbase. Og vi var begge to lige spawnet på ny, så vi havde ikke en skid. Så vi havde vi havde fået skaffet os lidt sådan på vej hen til den her airbase. Men men så bevæger vi os ind imod for at få lootet noget mere guf, fordi man skal bruge så meget som muligt. Vi skal bruge nogle våben og sådan noget. Og så vi var på vej sådan ind, eller jeg var. Og lige pludselig så kan jeg bare høre sådan, jeg kan bare høre en 50 kaliber eller en eller anden sniper rifle i hvert fald. Det så bare. Og så døde jeg. Eller så jeg blev skudt, og så du ved, det, så tager de der 10 sekunder eller sådan noget før man dør. Og så lå jeg der og var bandet og brokket mig og prøvede sådan nogenlunde at forklare Thomas, hvad for en retning jeg var blevet skudt fra. Men så finder Thomas fandme ud af, hvor ham gutten der har skudt mig, hvor han ligger henne. Og så prøver Thomas sådan ligesom at kante sig rundt om, fordi vi går ikke samlet sådan tæt på hinanden, for det er det dummeste man kan gøre. Så vi holder sådan lidt på afstand af hinanden for at minimere risikoen for at blive skudt. Også fordi der er ikke rigtig mange, der er ikke særlig mange players, der sådan stoler på andre players end dem de sådan selv spiller med, og det, altså jeg har det på samme måde. Hvis der kommer en eller anden dude løbende hen imod mig, så vil jeg skide på, om han har våben eller ej, så slår jeg ham ihjel, fordi jeg stoler ikke på folk i DC. Alle folk er ude på at dræbe alle folk. Okay, vi skal væk herfra. Fuck, der er mange her. men ja, så Thomas han får vinklet sig rundt om ham, tærten der, og så stiller han sig sådan helt op bag ved ham, og begynder at skyde ham, og han besvimer ham gutten der. Og så står, mens Thomas han står og looter ham, altså står og stjæler alle hans ting. Oh my god, stress. Så ham der gutten, han forsvinder bare. Og det betyder, at han har alt det firet, altså han har bare lukket DC ned, fordi han blev skudt. Sådan fucking taber. Altså, hvem gør det? Der går jo som sagt de der cirka 10 sekunder, før man dør, når man er blevet skudt, og det er et godt shot. Men helt ærligt, altså, hvem fanden gør det? Kæft for, er det bare dårlig stil. Fordi, så trykkede han bare LD4, og så forsvandt, så døde han åbenbart ikke, eller sådan et eller andet, hvad ved jeg. Han lige forsvandt i hvert fald bare sådan, boom, lynhurtigt. Og under normale omstændigheder, så skal man gennemlide, og det tager noget tid, før det forsvinder. Men det forsvandt bare. Så vi stod på sådan lidt, what the fuck? Heldigvis havde Thomas fået taget en masse guf fra ham. Så forhåbentlig fik han ikke det med. Fordi de folk der, de gør, det er, at de trykker Alt-F4, og så hopper de ind på en anden server, en tom server, og så healer de derinde, og så vender de tilbage. Man kan gøre det forholdsvis hurtigt. Altså gud skal takke lov, at de fleste DayZ server sådan lidt sløve til at, til at lade en logge ind og sådan noget. Men det de kan gøre, det er så kan de jo så hoppe ind og heal et andet sted, og så snige sig om bagved dig og nakke dig, og det er super dårlig stil. Hehe. Og det ser fedt ud. What? Så er der bare lysshow i horisonten. Fuck, hvor mærkeligt. Okay, nu må det godt snart blive dag. Kom så, lille sol. Hold da kæft, vi skal faktisk til at stoppe optagelsen. Så til alle jer, der ser med, hvis I spiller DC, vil I så ikke være rigtig søde og lade være med alt det fire
hvis I bliver skudt, eller ja, hvis I kan se, at nu er I tæt på at dø. Fordi det er simpelthen så dårlig stil, og altså, hvis I nogensinde har prøvet det selv, at der er en eller anden, der bare er LD4, når I har nakket ham, og I står og glæder jer til at stjæle hans ting, så skal I ikke tænke, nå jamen, når han gør det, så må jeg også gøre det. Så skal I tænke, fuck, hvor var det irriterende det der. Den oplevelse vil jeg ikke have, nogen som helst andre skal have overhovedet, så derfor så gør jeg det i hvert fald ikke. Altså, det er derfor, jeg ikke gør det. Det er, fordi jeg synes, det er så fucking irriterende. Og jeg bliver, altså, jeg rager for hårdt indeni, når, oh my god, der er jeg faldet ned, når det sker. Og jeg synes bare, det er sådan topmålet af fesenhed og dårlig stil, når det kommer til DC i hvert fald. Altså, fordi DC, det er jo et zombie survival spil, hvor alle er mod alle. Og selvfølgelig er der nogle folk, der har slået sig sammen i små grupperinger og sådan noget. Og det kan man sige, jamen det er da også snyd, og hvad ved jeg, og sådan noget der. Jo, et eller andet sted, så er det vel, det er vel lidt snyd, at der er nogen, der slår sig sammen, fordi hvad nu, hvis der er nogen, der ikke har nogen venner, der spiller det, jeg siger sådan noget. Ja. Ja. Det kan jo godt være, der er det, men altså, det er så bare the rules of the game. Altså, det er jo realistisk nok, at folk, de slår sig sammen i grupper, for der er større sandsynlighed for at overleve, hvis du har nogle stykker sammen. Vil jeg så sige til jer, der sådan skal til at begynde at spille DC, hvis I så vil spille med jeres venner, lad være med at være for mange sammen i en gruppe. Så heller lave nogle få grupper, der sådan er venlig sindet over for hinanden, men hvor I ikke sådan løber sammen. Fordi jo flere I er, jo nemmere er I at se. Men jo færre I er, jo sværere er det også at overskue alting. Så et hold, det skal sådan bestå af cirka 6-7 mennesker. Ikke mere end det i hvert fald. Man kan godt gøre det med fire, hvis de fire mennesker, de er gode til at tale sammen. Og hvis der er lagt en tydelig rangorden, altså der skal være en der ligesom siger, nu gør vi sådan her, nu gør vi sådan her, og nu gør vi sådan her. Og så alle andre følger bare med og gør, som der bliver sagt, og kan komme med forslag, når man er ude af en krisesituation. Fordi man er nødt til, hvis man vil nå langt i DayZ, så er man nødt til at spille med nogenlunde militærstrategi. Hvor at du har nogle folk, der dækker fronten, du har nogle folk, der dækker bagtroppen, og så har du nogle folk, der dækker siderne. Og der skal man skal så sådan gå videre ind i det og sådan noget. Men der er, altså, der er mange ting, man kan gøre for at gøre sin DayZ-oplevelse meget federe. Og hvis jeg kunne optage DayZ, så ville jeg her gerne lave nogle tutorials på, hvordan man kan gøre det. Men det kan jeg desværre ikke med den her computer, og det er så irriterende. Hvis jeg på et tidspunkt kommer forbi en, der har en computer, der er vild nok til at man kan optage med den, så vil jeg prøve at høre ham om jeg må låne den eller et eller andet. Fordi det kunne være lidt rart. Jeg vil rigtig, rigtig gerne give jer nogle videoer med DC, hvor jeg viser nogle af måderne, man kan gøre tingene på. Fordi der er mange forskellige måder at gøre alle ting på i DC. Så ja, who knows? Vi må se, hvad det bliver til. Og der ligger der mega meget loot her. Bare æbler og saplings og alt muligt lækkert. Det er faktisk et fedt sted. Hvor meget har vi egentlig i det der darkwood der? Har vi en stack, det vil sige, at vi har 4 stacks mørkt. Men der er jo så selvfølgelig heller ikke så langt til snow biome, så det er i og for sig ligegyldigt. Det er fint. Oh my god. Jeg laggede lige lidt der. Så semi-bøvs, man bare lige har sådan en lille fesen bøvs. Nej, men det var sgu alt for denne gang. Jeg håber, at I har nyt at følge med, og jeg ved, jo, sådan lige inden vi afslutter her, så vil jeg lige sige, at jeg ved faktisk ikke, om jeg har lyst til at lægge flere LOL-videoer ud. Hold da op, det var mærkeligt lyd. Fordi folk, de har rager så meget. Og normalt omstændigheder, så er jeg ligeglad med, at folk, de rager over, at jeg gør noget forkert og sådan noget der. Fordi det er fucking lige meget, men det er bare, folk, de bliver vildt personlige, fordi jeg bruger en Ignite i starten af LOL-videoen. Like, what the fuck? Og hvad så, at jeg fucking bruger en Ignite? Det kan da være. Prøv, jeg kunne have brugt alt muligt lige i starten. Hvis jeg har brugt min Ghost, og så ghostet rundt og ignited på alt og alle, samtidig med, at jeg spinnede som en sindssyg, så ville det være det, jeg gjorde. Og det ville ikke ændre noget, at man sidder og skriver, din fucking idiot, og kæft, hvor er du dårlig, og sådan noget lort der. Altså, jeg forstår bare ikke helt ærligt, hvad fanden er det, man håber på at opnå ved at sidde og svine mig til over et par småfejl. Altså, come on. Nu må I fandme lige gro jer et par, og så tage jer sammen,
Og så ses vi i næste episode af Minecraft Hardcore. Eller Hardcore Minecraft. Eller Ullas fede fest i Fantasia. Bye from the backside of peace.